Hej, jeg hedder Mette Lyk, og jeg er fotograf på Frederiksberg. Og jeg har været medlem af Color Art siden 1992. Jeg deltager i de forskellige kurser, der er, så vidt muligt jeg kan. Og det får jeg rigtig meget ud af. De sidste par år har vi lavet lidt om på måden, det foregår på. Det er, vi bliver lejet ind nogle steder, hvor vi selv skal stå for at lave mad. Og jeg tænkte bare første gang, nej, altså, det kan man da ikke. Men det viste sig faktisk at være helt vildt hyggeligt og meget mere afslappet. Og vi kommer hinanden rigtig meget ved. Og jeg synes også, jeg er kommet til at snakke med mange flere, som jeg måske ikke plejede at snakke med. Så jeg synes, at det har virkelig gjort noget, at jeg har fået meget mere med hjem, end jeg havde før i tiden. På Facebook har vi sådan en gruppe, og den bliver brugt rigtig meget, og den har jeg rigtig meget gavn af. Og det kan jeg også se, at der er mange andre, der har. Har man et eller andet problem med noget, der ikke virker, så skriver man bare lige, og der er en del derpå, så man hurtigt får noget svar. Det synes jeg er rigtig dejligt. ColorArts hjemmeside. Nu er det lidt siden, jeg lagde billeder på den. Og skal nok også have opdateret mine billeder. Men jeg kan faktisk se, når der kommer kunder direkte fra den side. Og jeg kan også høre den, når der er nogen, der ringer. Så den giver faktisk en hel del. Og jeg synes også, den er rigtig pæn. Og brugervenlig. Så det tror jeg er et ret godt aktiv, vi har i vores gruppe. Så er der også noget markedsføringsting, man kan bruge på medlemssiderne inde på vores hjemmeside. Hvor der ligger nogle forskellige plakater, så selvom nogle af dem måske er lidt gamle, så ser det ikke sådan ud. Og man kan selv sætte sit billede ind, og nogle gange når man sådan lidt, åh nej, hvad skal jeg nu gøre? Så kan man lige gå ind og kigge, og så er der faktisk nogle idéer at hente til, hvis man synes, det går lidt langsomt, eller der er noget, man gerne vil have lidt gang i. Børnefotografering, eller ja, hvad det nu skulle være. Så det er jeg rigtig glad for, og det er jeg også i gang med at arbejde på at udvide det med endnu mere, sammen med Michael Grøn, så det skal nok blive rigtig godt.